Og i dag vil vi gerne vise 3 øvelser, der hjælper mod skader i ryggen og i knæene. Nu viser vi første øvelse, det er squat, så den viser vi her. Og så har vi anden øvelse her, det er dødeløft. Og så har vi en tredje øvelse her, som også hjælper mod skader i ryggen. Og de her 3 øvelser, de er mega gode mod skader i ryggen og i knæene.